I dag der har vi høstfest, og vi har tænkt os at vlogge igennem hele festen. Så følg med! Lige nu der har vi sat vores fotovækker. Eller fotosetup, som vi lavede. Vi spiser kage, og bagefter skal vi gøre os klar, og så skal vi mødes med vores gård. Rigtig solrøde kinder. Vi har gjort os klar, og vi skal ud og lave aktiviteter om lidt. Ja. Super fedt. Det her, det er verdens lækreste æblekage. Rikke, hvad er din mening om æblekagen? Jeg synes, den er rigtig god, men den er lidt, men der, ja, den er god. Det er en dejlig æblekage. Hvad tænker vi, Tram? Vi tænker mums! Ja, vi er lige på færdig med Square Dance, og nu er festen slut. Bye! Godnat! Sov godt! Jeg åbner noget, du ikke må se. Brugianni!